Et fantastisk stykke arbejde, jeg har lagt for dagen, og det er jo virkelig, virkelig tilfredsstillende, når jeg sådan har været med lidt fra sidelinjen, fordi jeg har fulgt dit arbejde. Ja. Men altså, imponerende, synes jeg. Tak. Tak. Så altså, vi kan lige starte med at spørge, fordi det er faktisk din debut som forfatter. Ja, det er rigtigt. Og det er din debut som forfatter på Bogforum, så derfor så starter jeg med at spørge dig, hvor kom ideen til den her bog fra? På et tidspunkt for flere år siden, der udkom der en biografi om Erik Clausen, som Kirsten Jacobsen skrev, som hed Bare Clausen. Og der slutter Erik interviewet i bogen med at sige, jeg har ikke talt så meget om en film, fordi jeg kunne egentlig godt, på et tidspunkt vil jeg gerne lave en bog om mit virke som filminstruktør. Og så gik der nogle år, og så stod min medforfatter og gode ven Anders og jeg og snakkede en aften om det, og så blev vi enige om, at det kunne man da egentlig godt gøre. Og var det ikke nogenlunde sådan, det gik for sig? Jo. Ja. Så opstod ideen, og det er et par år siden eller sådan noget. Ja. Ja, det må det jo være. Og hvordan gik I så videre? Så ringede I til, dig, eller ringede til din far, eller hvornår kommer du ind i processen? Jeg kom ind noget senere i processen, da I var godt i gang, som jeg husker det. I havde selv taget kontakt til Erik, og jeg har jo så arbejdet med Erik i mange, mange år på hans film, og har været hans højre hånd, hvis man kan sige det sådan. Vi har arbejdet sammen, skrevet manuskripter sammen osv., så jeg skulle også medvirke i bogen, og derfor kom jeg ind i billedet. Men du må også kunne have, det ved jeg ikke om I har, men altså budt på et overblik, som, fordi du har været en aktiv del af produktionsprocessen, så det må have været en fantastisk ressource, I har fået til rådighed ved at have Louise med, ikke? Helt sikkert. Ja. Men hvordan tog han så imod ideen, den gamle? Gjorde jeg jo det, at jeg allerførst, fordi jeg kendte Erik Clausen en lille smule i forvejen, kvæg nogle fælles bekendte og fælles venner, og nogle af dem er her også her i dag. Men jeg rettede henvendelse til Peter Ingemann, som jo er Eriks gode gamle venner, helt tilbage fra Rødmordagene, hvor de spillede sammen, men også har stået for det praktiske i forbindelse med den finansielle del af Eriks film og den slags, og spurgte ham, om han troede, at det var en god idé. Han forelagde så ideen for Erik, og så blev vi simpelthen inviteret til møde nede på Clausen Film, hvor Erik kom ned, og vi sad og snakkede lidt om det, og så gik der, et par timer eller sådan noget. Ja. Og så sagde Erik, så har vi sgu en aftale. Og så var vi ude og skulle finde, så fik vi fat i People's Press der. Ja. Men så tænker jeg, men det var så i virkeligheden den letteste del af processen, at få ideen, få aftalen, men så også spore de her, I har jo fandme talt med størstedelen af den nulevende skandinaviske befolkning, altså kildelisten, for den gamle telefonbog for Valby til at virke som en pamflet, ikke? Altså, det må have været et detektivarbejde, eller hvordan gik det? Altså, Erik har lavet 15 film. Det begynder i 81, tror jeg, ikke, med Sigurd Casablanca, og den seneste er 5 år gammel. Og der medvirker jo selvfølgelig et par hundrede mennesker med. Mange er døde, og nogle har mindre roller og så videre, men vi tænkte, at vi skulle snakke med de 20, 30, 40 vigtigste, og så tror jeg, det tog om sig, ikke? Nogle af dem har vi mødtes med, nogle har vi lavet telefoninterview med, og så har vi lavet lange interviews og kogt det ned til en til to citater for hver. Nogle har 15 citater, ikke? Og så har udfordringen så været at lave en fortælling for hver film, som på en eller anden måde hang sammen, uden at det blev kedeligt, men det må da ikke blive dumt. Jeg tror, jeg kører også meget med det der, fordi det er klogt, så behøver det ikke være kedeligt, vel? Altså, man skal finde balancegangen, ikke? Mellem det underholdende og det oplysende, og
Ja, og det der er lidt skævt i det, ikke? Men det må så, altså, det skal jeg jo så spørge Louise om, hvor mange er der typisk med på en filmproduktion? Altså, vi plejede, altså, da jeg startede, der var vi jo måske 25 på holdet, og nu er man jo 35 eller 45 på holdet, så det er jo mange, der er på selve filmholdet, og så kommer skuespillerne til, og så kommer der efterarbejde og så videre, så det er jo, ja, det er jo mange mennesker, der er på en film. Jamen, det tænker jeg, så, altså, hvis man ganger det op, så er det jo en anselig mængde, I har skuespillet. Ja, ja. Men hvordan har I så, altså, fordi I har selvfølgelig ikke snakket med dem alle sammen, men altså, hvordan... Der, I må have smidt utrolig meget materiale væk. Ja. Ja, det må man sige. Jeg tænker nemlig, der var en gang en, jeg kan ikke huske, om det var Michelangelo, der blev spurgt, hvordan man lavede en af de der meget flotte skulpturer. Ja. Så man skal bare skære alt det væk, der ikke ligner. Ja. Så alt det, der, alt det, der ikke var en del af historien, men hvordan? Altså, fordi hvis man sådan, jo begge to ved jeg, anekdote-fans, ikke? Jo. Så der, det må være som at skære i jeres egen krop nogle gange. Ja, men det har det også været. Henrik, det er de bedste værtshushistorier, ikke? Og så er det de klogeste ord, ikke? Og det er dem, man prøver at finde ind til. Ja. Og så prøver man at skabe en balancegang der. Ja. Men så har Erik hele tiden sparet med jer. Erik har virkelig givet sig selv meget. Han er gået rigtig meget ind i projektet. Vi har interviewet Erik i... Det ved jeg sgu ikke, Anders. Hvad har vi interviewet om? 30 timer eller sådan et eller andet? Et eller andet. Vi har mødt med ham i hvert fald et par gange om måneden i over et år. Ja, i hans køkken / værksted. Ja. Og han har forberedt sig så godt. Vi tog en film ad gangen, og han har bare været, på, altså. Ja, det har han. Og en af filmene var vi inde at gense sammen i Cinemateket også. Den, der hedder Ramme og Julie, som vi fik rigtig meget ud af. Fordi så havde vi alle sammen lige set den, så havde vi ligesom den oplevelse sammen, ikke? Altså... Så han har virkelig givet meget på det, men det der med at finde de rigtige kilder, der er jo også nogen, der glemte i deres fravær, altså, som jo ikke er her mere, desværre. Ikke? Ja, der var lige en af dem, der skrev her forleden dag, ikke? Jo, desværre. Ære være hendes minde, ikke? Jo, ære være hendes minde, men hende nåede vi dog heldigvis at tale med. Ja, men det irriterer mig nemlig, fordi jeg skrev hendes nekrolog til Politikken, og der irriterede det mig, at jeg ikke... Det skulle gå stærkt. Lige noget at finde frem til, hun var med, hvor hun var med i bogen, og hvad hun havde noget at sige, fordi det kunne have været et pikant krydderi på det der. Ikke? Det skulle lige sige til folk, det er Eva Madsen, vi snakker om nu. Som mikrofonsangerinden, som gik bort her forleden dag. Ja, ja. Alt for tidligt. Ja, desværre. Men er der så nogen, er I blevet overrasket i processen? Jeg er blevet lidt overrasket, vil jeg sige, på den måde, at mange af de folk, jeg har mødt virkelig meget imødekommenhed, ikke? Også for nogle kulturpersonligheder, som jo ellers ikke er kaj med at give interviews, som virkelig har sagt, jo selvfølgelig, og sådan noget, ikke? Og meget travle mennesker, som man har fået lov til at tale med, men jeg er blevet lidt overrasket over, hvor... Eller ikke overrasket, det er forkert ord, men jeg er blevet positivt overrasket over, hvor stor en plads Erik har i alle de folk, han har arbejdet sammen med. Altså, de kan huske ham alle sammen for nogle rigtig gode ting. Ikke? Altså, og selvfølgelig kan man også godt slå sig på Erik, det har vi også fundet ud af. Ikke? Men altså, det er meget positive historier, vi har hørt, altså, synes jeg. Ja, helt sikkert. Ja. Men har du opdaget, som en del af den her proces, har du fundet ud af nogle ting, du ikke vidste i forvejen? Er der kommet noget nyt på bordet om det værk, som det jo er nu? Altså, jeg var jo barn, da de første film blev lavet, så det har da været sjovt at læse, hvad nogle af de medvirkende fra Sirius Casablanca og så videre, hvad de sagde om de processer. Der har jeg jo mest Eriks historier fra dengang, og det er jo sjovt at læse nogle af de andre, der var med dengang. Historien er så bedre eller dårligere end dem, din far fortalte dig? Fordi altså, han er jo, jeg er jo ret god til at fortælle historier, vil jeg sige. Det er der ikke nogen her, der er i tvivl om. Så det har sådan været den udvandede udgave i virkeligheden, der kommer fra dagen. Ja. Og så får sådan at skifte lidt spor. Hvorfor tror jeg, at der er den der veneration for de her film? Fordi det er jo mange af dem, jeg sådan, fortalte om, at jeg kendte dig, der var ved at lave den her bog. Og sådan, og der var mange, sådan, det kræftede mig også på tide. Og sådan noget. Altså, der er jo en enorm kærlighed til de her film. Ja. Altså, fordi måske det er sådan en slags, i virkeligheden, Danmarks krønike. Fra de der sene 70'er og så til nu, ikke? Jo, altså det der var lidt sjovt for os at opleve, det var, at mens vi var i afslutningen af,
af bogen, der fik Erik jo en æresbodil. Ja. Ved den årlige bodiluddeling. For hans virke i dansk film. Ikke? Det var også About Bloody Time, skulle jeg hilse at sige. Ja, det er vi nogen, der synes, men nu har han fået den. Og han har fået, han fik jo en bodil, fordi de frigjorde det, så, så... Han har fået masser af bodil. Altså, der er manden i månen også, og jeg ved ikke hvad. Han har, jeg ved ikke, kan du huske, hvor mange boliger Erik har? Nej, jeg tror, det var den tredje, han fik. Den tredje, ja. Okay. Han fik, fordi de frigjorde der fra manden i månen. Ja. Fordi den, der har fået flest, det er tre, og han har fået fem, tror jeg. Instruktørbodiler, ikke? Jamen, jeg har faktisk lige tjekket op på det, fordi på en time siden sad jeg her og talte med Per Juel Carlsen om hans bog om dansk film fra 96 til, og der tjekkede jeg lige op på Bodil-historien, og der var det jo lige, okay, Erik har trods alt fået to Bodiler, så han kan ikke spille det der med, der er ingen, der kan lide mig, og de er nogle røvhuller alle sammen. Det kan man jo altid sige. men man skal så også lige huske på, at de to Bodil-priser, Erik har fået, det er selvfølgelig den tungeste kategori, det er jo bedste film begge. Ja. Ja, han har nok ikke fået for bedste mandlige hovedrolle. Nej, det tror jeg ikke. Men han har fået for bedste film i Mand i Månen, og de frigjorde dem. Ja. Og så en æresbolig. Men hvordan var det at gense de her film? Fordi det har I selvfølgelig også gjort, går jeg ud fra, med gusto. Jeg synes, helt generelt, så synes jeg, at der er nogle værker, der virkelig holder som meget, meget universelle, hvor andre synes jeg er lidt bedaget på nogle måder. Det vil jeg gerne indrømme, men jeg kan godt se idéerne med dem. Men det er jo meget, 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 meget svært spørgsmål, fordi han har lavet en af mine favoritter, hans første film, Circus Casablanca, der er rod i 70'ernes road movies. Ja. Meget upoleret film, en film med en masse amatører, og vi gør det sgu bare, ikke? Mm-hmm. Så der er en som Mand i Månen, der er ekstremt stilistisk og rammer lige ind i 80'erne også. Nu nævnte du Lars von Trier før. Men som jeg også synes har, den er ekstremt dyb film, men den har også noget meget sat over sig. Ikke? Så er der Tarzan, Mamma Mia, en meget folkelig film, som virkelig, synes jeg, giver et fantastisk tidsbillede af Vesterbro og det broede Vesterbro. Ikke? Og så kommer vi op til Slip Hestene Løs, lidt det samme, bare en voksenfilm med kærlighed i sig. Og så er der hans senere film, hvor han bliver mere, på en anden måde mere, får mere medfølelse ind og bliver mere blid på en eller anden måde. Ikke? Ja, mere eftertænksom. Vilde paranoia, og mennesker bliver spist, som jeg også synes fungerer rigtig, rigtig godt. Ikke? Ja. Men har I, Michael, jeg vil jo mene, man kunne godt sige, at Erik Clausen er auteur, altså at der er et fælles træk ved alle hans film. Men har du oplevet det ved gensynet med dem? Ja, det synes jeg. Fordi der er altid, altså der er jo en problemstilling i alle hans film, men der er også altid en sympati og en kærlighed. Og der er altid en sympati og en kærlighed for nogle mennesker, som ikke får ret meget plads nogle andre steder, især i filmverdenen, synes jeg. Ikke? Hvis du tager sådan en film, som jo af mange er en af de sådan definitive Clausen-film, nemlig den, der hedder De Frigjorte. Ja. Og jeg så siger til dig, nu skal vi lave en film om en mand på 50 år, der bliver arbejdsløs i starten af 90'erne, hvor en masse mennesker var arbejdsløs. Men er det spændende? Er der nogen, der gider det? Og som Erik så siger, så gør vi det på Clausen-måden, og så vender vi den om. Og så bliver det skide sjovt lige pludselig, ikke? Altså, bliver det tragisk sjovt. Og det synes jeg, han er en mester i. Lidt ligesom Woody Allen er på en eller anden måde, ikke? Altså, at have sig selv så meget med i de film der, og så samtidig have hånd og hanke i, hvad det skal fortælle, hvordan det skal fortælle det, og at det ikke må blive kedeligt eller moraliserende på den måde. Det, der kommer humoren jo ind, ikke? Nå, men det synes jeg jo er noget af det vidunderlige ved altså, jeg synes, De Frigjorte er en af de sjoveste film, der overhovedet er lavet på dansk. Det er simpelthen så skæg, altså. Og det er den jo, fordi der er så ualmindelig meget kærlighed i den. Ikke? Ja. Altså, fordi det er jo det der med, altså jeg ved godt, at der ikke findes almindelige mennesker, og selvom at Erik formentlig vil påstå, at han er et almindeligt menneske, så er det en fed løgn. Ikke? Mm. Altså, men den der kærlighed til det almindelige menneske, til den jævne dansker, til folkeligheden. Ikke? Mm. Folket og kun folket. Ja. Er drivkraften i skabelsen af verdenshistorie, var der jo en, der sagde engang. Ikke? Ja. Men altså, det vil, har I også sådan, kunne fornemme den der enorme respekt for folket? Ja, altså Erik har jo et lille lokal værtshus, han godt kan lide at gå over på. Ikke hverdag overhovedet, ikke? Men der møder han både kunstnere, men der kommer også brandmænd og vagter og alt muligt. Ikke? Og han har en lige kærlighed til begge dele. Og det kan, altså, han går hen og hilser og snakker med både vagterne og brandmændene, der kommer og drikker nogle eftermiddagsbajer, og så sætter han sig tilbage til nogle musikere eller nogle filmkollegaer eller et eller andet. Ikke? Så han er imellem det her. Han, kan man sige, han ligger mellem, hvad kan man sige, det belæste og det
intellektuelle, og så, og så bare det der ned og fortoget, ikke? Og fløjte lidt, eller Kim Larsen, eller sådan noget, ikke? Mm. Jo, de to kan man jo sagtens nævne, de er jo altså på hver deres felt, de førende i folkelighed, ikke? Ja, ja. Jo, bestemt. Men samtidig er det, har I vel også opdaget, og det kommer også frem i de interviews, eller det som Erik selv siger, sådan noget, at der er jo også nogle dybere lag i det her filmværk, ikke? Det er sindssygt. Altså, det handler jo om, hans film handler om ensomhed og isolation og utilstrækkelighed og mindre værkskomplekser total og ordinære ting, når far eller mor ikke gider snakke med søn mere eller omvendt, og det er jo alle de her banale problemer, vi alle sammen kommer ud fra, ikke, som er så dybt, som samtidig er så dybe, hedder det. Fordi jeg har nemlig en teori, som jeg, det er, at hele det her filmværk, det handler om patriarken. Det handler om patriarken, som får sværere og sværere ved at være patriark. Ja. Men det ved jeg, det. Hvad siger du til det, Louise? Altså man kan sige, at den sidste film, vi lavede, der hedder Aldrig mere i morgen, der er jo en patriark, kan man sige, der bliver, der kommer igennem en selvransagelse via, at han ser hans familie efter hans egen død, og hvordan de egentlig taler om ham, og hvordan han har opført sig. Så man kan da sige, at der er noget der. Jeg tror ikke, det sådan jo er bevidst som sådan fra Eriks side, men det... Nå, men han er vel også en patriark, ikke? Det er han i hvert fald. Det, så, det kan man godt sige. I hvert fald, ikke? Og derfor er det også det, der er interessant at lave noget om, ikke? Nu ved jeg ikke, om han... Der kommer vel ikke flere film? Det gør der ikke. Nej, det gør så tænker jeg, så kan vi jo godt tillade os at tale om værket som værende en entitet lige pludselig. Mm. Ikke? Og der er det nemlig, jeg synes, at når man ved det, når man ved, at noget er færdigt, så ser man det i et helt andet lys lige pludseligt. Fordi nu kan det ikke gå nye veje. Og der var det, jeg sad og tænkte over det i forbindelse med det her arrangement, at det er sgu den der patriark, der på en eller anden måde spørger som det overordnede tema, om ikke sådan helt konkret, men så som, hvad skal vi sige, mental tilstand. Altså, og det passer også meget godt med det tidsspænd, vi starter der i 70'erne, hvor efter ungdomsoprøret, hvor at der bliver pillet ved kønsrollerne, men stadigvæk er der jo en skikkelse, som altid godt vil være det der patriark, og så sådan fluktuerer det frem og tilbage. Jo, det, jo, rigtig nok, men jeg synes også, at der er masser af stærke kvinder med Eriks film. Ja, ja, ja. Men det er vel også patriarkens problem, måske? Ja, eller hvis så jeg vil sige noget til det, så altså, man kan jo sige, at det er jo også der, Erik han laver film med hele sit liv og hele sin krop og hele sin... Og uden han sådan har tænkt, nu vil jeg lave en film om en patriark, så det er ligesom ham selv, han putter så meget ind i de film, og det er også derfor, de virker så vedkommende, tror jeg, på andre mennesker. Og tit sidder vi og ser film, hvor man tænker, åh ja, den var da meget god og sådan noget, men det er ikke noget, der egentlig rigtig rører en, men man kan jo mærke, når der bliver lagt den energi af hele sjælen i det, så kommer det også ud i den anden ende. Og det tror jeg er det, der gør, at det der... du læser som patriarkens historie, kan man sige, gennem tiden. Det tror jeg er rigtigt set. Nå, men altså, at når man læser bogen, så får man jo også et indtryk af, at altså, han har været enormt meget til stede i den her proces, og det, har, altså, det er hans film. Men folk har også haft, altså, det oser jo af, at folk har haft det skægt, og det har været en god proces og sådan noget. Der er jo ikke, det ved jeg så ikke, om I har klippet alle dem ud, der sagde, han har kraftedeme det dummeste, som jeg har mødt i hele mit liv og sådan noget. Han i øvrigt skylder han mig 100 kroner, eller hvad? Ja, jeg tror ikke, han er jo ikke et blidt lam hele vejen igennem, han har fundet ud af, hvordan han vil have det, så vil han have det sådan og sådan. Så man kan da også sige, vi har da også taget nogle gode diskussioner hen ad vejen. Jeg ved godt, og nogle gange skal man have renset luften og så videre, men og der er da også mange af dem, der arbejder på hans film, der er blevet vanvittige af ham, men han har også ligesom formået så også at sige, nå ja, okay, altså vende, have en eller anden balance i at være urimelig, og så samtidig også give en hel masse til holdet og til, altså på mange måder. Så... Nå, en af mine gamle venner, som desværre døde nu, Morten Deinbol, som lavede lyd på hans på Circus Casablanca, og så lavede han også lyd for Trier, så spurgte jeg ham gang, hvordan var det, og altså de to op imod hinanden, ikke? Jamen han kunne klart bedst lige at arbejde sammen med Erik, fordi de havde det fedt. Det var simpelthen skideskægt, ikke? Jo, men der er jo også en kilde i bogen, en klipper, der hedder Gita Beckendorf. Hun fortæller, at når de sidder og klipper, jeg tror hendes første film, så vidt jeg husker, var det Rocking Silver, som er hans tredje film, som var den første, hun arbejdede med på. Hun sagde,
Når vi havde siddet en hel dag og klippet, jeg kunne mærke, at nu skulle jeg lige have en pause, så trykkede jeg lige på anekdoteknappen hos Erik. Vum, sagde det så bare. Og så væltede det ud med Sydhavns anekdoter og alt muligt. Og så kunne man bruge en halv time på det og sige, at vi skal også videre her. Ja, det skal vi. Og så på den måde altså, er det klart, at der har været, det er helt klart min opfattelse på alle holdene, der har været sådan en, det er jo det, der går meget igen, at folk snakker om, der er sådan en vi-følelse og sådan noget på holdet. Ja, ikke? Fællesskabsfølelse. Ja, en fællesskabsfølelse, ja, ja. Ikke? Og en fælles mission og sådan noget. Ikke? Ja. Det tror jeg også, det kan du, det har Erik jo også gået meget op i, at man havde det sådan. Ikke? Det har han helt sikkert, og jeg talte faktisk lige med en lysmand, der arbejdede med på Villa Paranoia i går i en anden sammenhæng, og han sagde, det han så godt kunne lide, det var, at Erik om morgenen, man har sådan en briefing, når man er på optagelse, hvor man lige om morgenen taler om de scener, man skal lave. Og det er meget sådan praktiske oplysninger. Og Erik, han kommer altid med en lille tale om, hvorfor vi skal lave de her scener, hvad scenerne betyder i filmen, og hvad meningen er med det hele. Og det giver sådan en følelse af, at vi er alle sammen med til at skabe den her vision, Erik har osv. Og det giver en lidt anden stemning, end hvis det kører som metervare. Om det får man jo også indtryk af, når man læser bogen, at det har jo været altså i virkeligheden ret tjekket. Der har ikke været noget som helst sådan flip i nævnværdig grad. Det har selvfølgelig været kreativt og spralsk og sådan noget, men meget, meget klar vision fra starten. Ikke? Altså han er meget planlagt, men somehow kommer de altid ud for et eller andet mærkeligt af Rosenbanden. Ja. Så bliver de angrebet af nogle unge rødder på Amager, på grund af Clausen uvenner med Jynke. Ikke? Eller også så er man ude hos en venstre bundemand og ser på, hvad hedder det, skrabekyllinger. Ikke? Jo, jo. Og, så bliver uvenner med bundemanden, og til sidst så lykkes det hele alligevel. Ikke? Jo. Ja, der er mange udfordringer, når man kommer rundt. Ja. Nå, men det er jo også, han er jo også en person på den måde, han har jo aldrig været bange for at sige sin mening, også selvom den har været voldsomt upopulær, ikke? Og det giver selvfølgelig... Heller ikke i den her proces. Nej, men han har ikke været bange for. Men det har I jo formentlig haft godt af, ikke? Ja. Altså, det man skal jo tugte dem, man elsker, ikke? Mm. Og altså, de der gnidningsfri klap hinanden på skuldrene processer, det, der bagefter så sidder man og siger det, hvorfor var der ikke nogen, der sagde, det der, ikke? Altså. Jo, men altså, jeg kan sådan, nu i forbindelse på et filmsæt, så synes jeg bare, at der er et citat fra T.V. Magnussen i bogen, som jo er sådan en grand old man. Jeg har været i Lykkehjulet sammen med ham i en Lykkehjulet special. Nej, ikke Lykkehjulet, i Jeopardy. Really? Jeps. Nå, jeg er jo Jeopardy-mester, hvis der ikke var nogen, der vidste. Lidt endnu. Nu lige lidt. Men han siger, han lavede en film med, ikke? Og det var den, der hed Manden i Månen. Ja. Som jeg tror, der har sådan en idé om, at alle, der har været med til den film, den har betydet noget for dem. Den film der, fordi den var så sær en. Ikke? Men han sagde jo, at han var ellers meget på sættet som producent ellers. Det er der mange producenter, der ikke er. Mm. Hvor han sagde, og jeg blander mig, hvis der er noget, der sker noget, der ikke skal ske. Men det gjorde der ikke her var der styr på det. Og som han så siger, politisk tjek. Det var ordnet mod sejren. Erik vidste helt klart, hvor han ville hen. Ja. Og det har vi hørt rigtig mange gange, at Erik ved 100%, hvor han skal hen. Altså, så er det måske mere udfordringer at finde derhen, men han ved, hvor. Ja, men det er vel også en af de ting, der, altså, at man, hvis ikke du har en meget klar vision om, hvad du vil lave, altså det kendetegner jo kunstnere, der er gode kunstnere, ja. At de ved ligesom, hvor vi skal hen. Ikke? Men det er sjovt, du nævner Manden i Månen, fordi for nogle år siden, eller en del år siden, der havde Kim Scott og jeg ham over i Ebeltoft til sådan en sommerkursus, hvor det handlede om litterære filmatiseringer. Og der skulle de så komme med en af deres egne, og det var så De Frigjorte, fordi det var en John Nehm-filmatisering. Og så skulle man så have en anden film med, som også var en filmatisering. Og det skulle helst ikke være en af ens egne. Så Erik kom med De Frigjorte, så havde han også Manden i Månen med. Så sagde vi, jamen det er da ikke en litterær filmatisering. Jo, det var en artikel i Ekstrabladet, den byggede på. Nå. Så det var sandt. Hold da kæft, ja. Så altså, det er også en evne til at vende tingene om, ikke? Ja. Jo, for fanden. Ja. Men han er også en røver, ikke, Henrik? Altså. Og med alle os fra Sydhavn er nogle røver. Hvis ikke du er en røver, så bliver du ikke gammel i Sydhavnen. Altså. Så får du buksevand og olfer dig og bliver låst inde på toilettet. Men altså, man må sige, at generelt, så med alle de kilder, vi har haft, nu spurgte du tidligere til, det vil jeg egentlig godt lige have svaret på, det der med at sortere ting fra, ikke? Ja. Jo, der er helt sikkert nogle ting, der skal fra, fordi man finder jo, når man laver sådan noget, så finder man jo også en diskurs i, hvad vil du fortælle, og hvordan vil du fortælle det. Og der har vi da også haft de der kill your darlings nogle gange. Jeg synes, det skal med. Jeg synes, det skal ud. Jeg synes, det skal med. Nå, men så ryger det så ud, og så er man nødt til at gå videre, og så ikke tænke mere på det, og så sige, det var ærgerligt, så må det, den sætning sætte sig derhen og vente til en anden gang. Men jeg synes altså ellers, at vi er kommet meget godt rundt i det, fordi
i hvert fald så har vi talt meget om, at vi skulle balancere det mellem at være, altså sådan, du ved, fortælle filmens historie, men samtidig også være underholdende. Og det synes jeg da også er lykkedes. Altså. Bestemt. Altså det er en meget, meget, det vil jeg godt sige, uden at jeg får penge for det, en læseværdig bog. Jeg læste den i et stræk. Du sendte PDF'en til mig klokken lort om natten, og det kostede mig så en nattesøvn. Så tak for det, Michael. Selv tak. Det var nattesøvn, jeg aldrig får igen. Men det var det bestemt værd. Altså. Det er, og jeg synes, mange af de der, sådan nogle, altså oral history hedder det, men jeg ved ikke, hvad man kalder det. Citatmosaik. Det synes jeg bare ikke er dækkende. Det er det måske ikke. Det er sådan noget, man laver på en søndagsforside, når der er en eller anden operasanger, der er død eller sådan noget. Det er en citatmosaik, ikke? Okay, ja. Altså, Botaeo, han kaldte det en samtalebog. Det synes jeg også er forkert. Altså, det er det. Oral history, det er lidt tykkere end det. Altså, det er også, fordi det er jo en relativt ny genre, der er kommet, ikke? Ja. Men hvorfor fandt I på, at det skulle være den her? Altså, der findes en legendarisk punkbog fra 90'erne. Please kill me, ikke? Det er den, der er det store forbillede. Hvor man har ringet rundt til alle de her store punkmusikere fra dengang, Iggy Pop og så videre. Ja. Så videre. Der er en masse historie i miljøet der, og mange af dem modsiger hinanden. Og det faldt jeg ret meget for, hvordan hukommelser, hvordan ting huskes forskelligt. Og man får en masse historier, der er sket samtidig, men de kan ikke være sket samtidig. Og man får en masse forskellige, også lidt klogere takes på den her punkbevægelse. Og så tænker jeg, Jacks film, det må nok være de film i Danmark, jeg tænker, hvor der har været flest røverhistorier og mest sjov og ballade og mest umiddelbarhed og spontanitet og så videre. Ja. Og så tror jeg, Michael og jeg, vi blev meget enige om, at selvfølgelig skal det bygges op på den her måde. Nå, men det giver også mening, fordi at hvis det så havde været mine film ifølge Erik Clausen, det havde da sikkert også været interessant, ikke? Men her der kommer der så meget mere med, og først og fremmest får det sådan en, jeg kan godt lide den der, at det har sådan en gedigen journalistisk vibe, ikke? Altså, I har fandme været ude at tale med rigtig mange mennesker, og derfor så er der også enormt meget verden med i det, ikke? Altså, det er ikke Institut for Film og Medievidenskab, og ikke et ondt ord om Institut for Film og Medievidenskab, det er slet ikke det, men altså, det er ikke, I udlægger ikke teksten. Nej, men altså, vi var meget enige om, nu må du rette mig, hvis jeg siger noget forkert, men vi var meget enige om, at der skulle være noget substans i den, men samtidig skulle den også være folkelig. Fordi Erik er folkelig, og hans værk er folkeligt. Og jeg plejer jo at sige, at jeg synes, at han laver film lidt ligesom Kim Larsen lavede musik. Altså, det vil sige, at de fleste, altså alle kan genkende noget i det, ikke? Altså, og som han selv siger, Erik, han blev inspireret af neorealisterne i sin tid, hvor han jo snakker om, at der var onkel Ole, og der var moster Gerda, du ved, og sådan, ikke? Det kan jeg da også godt se, når jeg ser nogle af Clausens film. Så kan jeg da også godt kende nogle af, nu vil jeg ikke sige fra min familie, for der er nogle af dem, der sidder til stede i dag, men så kan man måske genkende nogen, man har kendt, ikke? Altså, eller et eller andet. Altså, det var jo det, vi blev enige om, at det skulle den her bog også afspejle på en eller anden måde, ikke? Jo, men det er jo den også en folkelighed der i det, ikke? Altså, jo, det brede i det. Det er jo et værk af typer, kan man sige, ikke? Altså, og det er han enormt god til, synes jeg. I castingen, og det har du vel været med i en år, sådan, når de finder de der typer. Det må have været et kæmpe arbejde at finde folk, der passede lige akkurat til Det har været et stort arbejde, ja. Og vi har mange, mange lange diskussioner, fordi det er jo lige at finde de rigtige. Også nogen, der kan komme med det, de skal. Og så i nogle af de senere film har vi haft flere etablerede skuespillere med, som jeg ikke har haft sådan lidt aversion imod, men ikke været så vild med. Han kan godt lide det med typerne, men skuespillerne kan jo også komme med noget andet nogle gange, som giver måske et lidt dybere lag i nogle af karaktererne. Men det har været rigtig sjovt og rigtig skægt at finde nogle af de typer. Jeg husker i sin tid, da vi lavede Slip Hestene Løs, der havde vi kun statister fra Holmbladsgade-kvarteret. Og alt blev filmet lige omkring Holmbladsgade, det var virkelig en lokal film på den måde. Og det er også en dejlig film, fordi jeg synes, den satte Holmbladsgade på kortet, og det har Holmbladsgade trængt til. Ikke? Det er jo, altså, er det ikke også en ting, I har erfaret, at de her film, de ligner verden? Jo, bestemt. Altså, og hvis du ser det, så er Eriks største en af Eriks film, nu ved jeg godt, Casablanca and Rogue Movie, det er Rock and Silver til dels også. Ikke, men ellers så er det jo det, jeg plejer at sige, det vi jo snakker om nogle gange, så har vi brugt begrebet København som kulisse. Ja. Fordi det er jo kærlighedserklæringer til København også, altså, og til de mennesker, der bor i København, eller boede i København. Og hele, altså, det er jo udpræget storbyfilm på den måde, ikke?
med få undtagelser, ikke? Jo, men det er jo også derfor, jeg elsker at se dem, fordi at når man så ser de lidt ældre, så kan man også se et København, som ikke findes længere. Mm. Altså, vi to er jævnaldrende, tror jeg, ikke? At det København, det Vesterbro, som optræder i nogle af de tidlige film, ikke? I Tarzan, Mamma Mia, for eksempel, som Anders nævner, ikke? Det findes jo ikke mere, det Vesterbro. Og der har vi en enestående dokumentation af, hvordan der rent faktisk så ud, og også hvordan der var. Med alle de der mærkelige typer. Og det er jo en børnefilm, ikke? Men så får vi jo at vide, at de måtte rydde op i den her baggård, i den her lejlighed, de bor i, ikke? Fordi der lå kanyler og alt muligt, ikke? Altså, ja, det var meget autentisk. Mm-hmm. Ja. Jo, men det, altså, på den måde har det også en stor antropologisk værdi, det her filmværk, som I så har dokumenteret med de her mange, mange mennesker. Ja. Ikke? Altså, hvad har overrasket jer mest? Overraskelsen. Der må være et eller andet, hvor jeg tænker, fuck, det havde jeg ikke set komme, eller det var det, godt det, der interessant. Har, jo, det, jeg har overrasket mig mest, det er at gå ind i Eriks, han må have haft nogle år fra omkring 1975 til 95, hvor han ikke rigtig har sovet, tænker jeg. Ja. Fordi at, altså, hvad han har lavet der, nu har vi lavet alle de her film her, ikke? Samtidig så har han jo lavet så meget andet, ikke? Altså, nu stod du og så det på første parket, men jeg kan jo se, Manden i månen, den kører han ud og klipper. Han kommer hjem fra en Cirkus Himmelblå turné, der har været en hel sommer eller sådan noget. Mm. Ja. Og kører ud om søndagen i det danske filmstudie og begynder at klippe Manden i månen. Altså, han er hele tiden i gang med noget. Og det, der overrasker mig helt vildt, det er, hvad han egentlig, når man sådan kigger på det, hvad han egentlig har nået på de år, ikke? Det synes jeg skulle være en bedrift. Altså. Du er simpelthen imponeret over den arbejdsgiver? Ja, imponeret er du sindssygt, ja. Altså, hvordan man kan... Men det er jo, han har noget på hjerte, og så går han efter det, ikke? Og han går målrettet efter det, og det lykkes så godt, som det gør. Det synes jeg sgu da er imponerende. Det er da også imponerende. Var han så også, havde han også tid til at smøre en madpakke en gang imellem? Ej, vi så ham ikke så tit derhjemme, okay. Vil jeg sige. Det kan være, det var derfor, jeg blev nødt til at arbejde sammen med ham, for at være lidt sammen. Så kunne vi mindst få frokost sammen. Ja. Ej, vi var på ferie en gang imellem sammen og sådan noget, så ja. Ej, han havde altid travlt, han havde altid arbejdet fuldstændig vanvittigt, og ja. Men det hænger vel også sammen. Altså, den generation af mænd var jo også opdraget til, at man skal arbejde. Altså, det er sådan en, altså, hvad skal vi sige, en uheldig egenskab ved den protestantiske etik, ikke? At man skulle forsørge sin familie, man skulle også helst arbejde, til man kastede blod op. Ikke? Fordi arbejdsnarkoman, det var sådan lidt noget, man sagde sådan, som et adelsmærke, og andet arbejdsnarkoman, okay, jeg får det med noget fra hånden, ikke? Nå, men så nu begynder vi jo at nærme os. Jeg vil godt have at vide, hvad for en film, altså jeres yndlings Clausen film, også din. Du kan lægge ud, hvad er din yndlings Clausen film? Altså, som ung, der var jeg meget, meget vild med Manden i månen. Den kunne jeg meget, meget godt lide. Og så vil jeg sige, så jeg selv var med til at lave Villa Paranoia, hvor jeg var med helt fra starten, da vi begyndte at skrive manuskriptet og lave casting og det hele. Og helt til, at jeg var kørte den første kopi ind i Dagmar-biografen til premieren, dengang vi stadig havde rigtige filmruller. Og den er jeg meget glad for stadigvæk. Og vi viste den ned på en festival i Frankrig for et par år siden, mig ikke var dernede, og den holder stadig, synes jeg. Den kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide at anmelde den, da den kom i Godmorgen Danmark. Hvor var det? Nej, det var ikke den. Det var Slip Hesteløs, hvor jeg sagde den berømte replik der med, at Erik er ikke nogen stor skuespiller. Alle replikker lyder, som om han bestiller to ristede med brød. Ja, det har han aldrig glemt, kan jeg godt lukke. Det kan jeg også godt forstå. Det var heller ikke pænt sagt. Det var kærligt ment, vil jeg sige. Ja, det tror jeg også godt. Fordi, altså, jeg er kæmpe Clausen-fan, og inden vi går over til jer, så min yndlings Clausen-film er Cirkus Casablanca. Mm. Fordi jeg synes simpelthen, altså jeg var jo vild med Clausen og Petersens gadecirkus. Oh, ja. Det var dengang, der var noget, der hed Københavns Kommunale Sommerunderholdning. Sådan så, at vi ikke stak os med hash og sådan noget, så kunne vi jo få noget ordentlig opdragende underholdning. Og der kunne man simpelthen, så var de ude på Amager den ene dag, og i Valbyparken og sådan noget. Ikke? Så vi, min ven Bjørn og jeg, vi så dem vel sådan en 10-12 gange i løbet af en sommer, ikke? Og elskede det, ikke? Kunne det udenad. Og så Cirkus Casablanca, det var jo bare lidt gadecirkuset, bare på film, ikke? Og det var super fedt, vi elskede den film, ikke? Ja. Hvad med dig, Michael? Hvad er din yndlings? Jeg sidder og tænker over det, mens du snakker. Jeg har svært ved det, fordi altså, jeg synes, de er virkelig forskellige også. Ja. Der er jo mange, der snakker om, at Erik Clausen film har sådan nogle fælles ting. Jeg synes bare, der er langt fra Manden i månen til Rock and Silver. Og så alligevel ikke. Vel, altså, hvis jeg skal...
Altså, jeg har altid haft en meget stor glæde over at se De Frigjorte, som jo er Eriks første ud af to. Det er hans første filmatisering af John Nehms roman. Jeg har også læst romanen, som også har sine kvaliteter, men man kan ikke kalde den morsom, vel? Altså, nej, det er den, der hedder En Gren og Nerve. Nej, den hedder De Frigjorte. Det er De Frigjorte. Ja, det hedder filmen også. Det der, okay. Ja, som, nå, der kunne han godt have fundet på den titel. Det kunne sagtens. Men jeg synes, De Frigjorte, den har det hele, og den har nogle fantastiske replikker, som bliver stående, og jo også... Men altså, hvis du spørger mig i morgen, så er det en anden. Altså, det, men det er da kun godt. Ja, ja. Men i dag... Der er det De Frigjorte. Ja. Hvad med dig, Anders? Jeg er på dit hold. Jeg tror, det er Cirkus Casablanca, og jeg synes hverken... Det er den bedste film, sådan rent dramaturgisk, eller den bedste film. Jeg tror da ikke, det er den sjoveste film, synes jeg, men den indfanger Eriksson rigtig godt. Ja. Det er det upolerede, det er, vi er ude i grillbaren og ude ved pinballmaskinerne, gøjlerne, det upolerede og alt det, jeg godt kan, alt det, jeg godt kan lide ved Erik. Ikke? Og så også det der, den der ungdommelige... snus elsken af frihed for en værd pris. Ja. Og det er så spontant, ikke? Det hele, det er så spontant film. Og så er der en ting mere, som jeg også er en af grundene til, at jeg holder så meget af Erik, det er det her med, at han er venstreorienteret, men liberal, ikke? Han er anarkist. Det er store amerikanerbiler, ikke? Det er smøger og bajer, der er ikke nogen sundhedsstyrelse her, vel? Han parkerer, hvor han vil. Han gør, hvad han vil, ikke? Der, altså, det er så modsat... SF og Enhedslisten på mange måder, ikke? Og samtidig så er han først kommunist og senere anarkist, ikke? Offentligt i hvert fald. Ja. Det er meget sjovt at sige det, fordi der er en, det siger han også i bogen, der er en scene i den film, der hedder Rocking Silver, hvor der bliver optaget ude i en bilaktion. Og der var Erik var jo medlem af DKP, tror jeg, til hvad? 485 eller sådan noget engang? Midt i 80'erne? Ja, i hvert fald, de vippede dem ud. Der var sådan en hel masse, der inden meldte de, så blev de smidt ud. Ja, ja, det var noget med, at de blev enige om, hvordan man foldede en serviet. Eller, jeg kan ikke huske, der var et eller andet der. Men i hvert fald så siger Erik jo også, den amerikanerbilen, der optræder i en scene, det er den socialistiske instruktør, eller den kommunistiske instruktør af amerikanerbil, men den er rød. Ja, det er og det var den jo, det var den der, hvad var det, det var en Buick. Ja, det var en Buick. Ja. Det var en Buick Skylark, tror jeg. Skylark, ja. En lille beskeden 8-cylindret sag med en slagvolumen på en 6-7 liter eller sådan noget, den har formentlig kørt 11 meter på en liter benzin, ikke? Ja, jeg tror sgu ikke gik i dag, du. Det er ikke noget miljøvenligt køretøj, så meget kan jeg godt afgøre. Men den er flot. Jamen, de er da sindssygt fede. Ja, ja, ja. Jeg kan godt forstå den der fascination. Jo. Det er jo også smukt, at man i sådan et ræverødt kommunistisk miljø, så det viser en menneskelighed, synes jeg. Mm. At der stadigvæk er den der fascination af... Altså, fordi man kan sige meget om bilerne fra Østeuropa, men fede var de ikke. Nej, der var jo en den kommunist, der sagde på et tidspunkt, som havde sagt til en anden politiker, jeg kan ikke huske, hvem det var, hvor han sagde, han satte sig ind i en Opel, tror jeg det var, sådan. Når du kører Opel, ja, jeg er jo kommunist, så jeg skulle egentlig køre Lada, men da jeg også udlærte automekaniker, så kunne det aldrig falde mig ind. Det er sjovt. Ja. Det er sjovt, ikke? Så. Jamen, Erik har jo aldrig brugt sig om at passe ind i en eller anden firkant, så derfor nej, men det er vel også derfor, gør han jo værket, det, han har lyst til. Ja, præcis. Ikke? Det er vel også derfor, værket strider så meget. Mm. Altså, at der er ikke... Mm. Altså, der er nogle tematikker og nogle ting, som går igen. Ja. Men rent stilistisk, og altså, til sidst finder han en eller anden sådan mere homogen Erik Clausen-form, men et langt stykke af vejen, der er det jo altså visuelt og fortællemæssigt meget forskellige genre, og det tror jeg har at gøre med altså også neorealismen og den der optagethed af kunstfilmen, ikke? Jo, men der vil jeg da også sige, jeg synes, Erik har taget mange flere chancer, end han får credit for rent filmmæssigt. Det synes jeg sgu. Mm. Altså, når man kommer ud, det synes jeg virkelig. Ja, det kan man godt sige. Altså, han har ikke holdt sig til de sikre kort. Overhovedet ikke. Nej. Altså, han går ind og laver sådan en film, han har haft en ret stor succes med Slip Hestene Løs, som er en folkelig film, og så går I ind og laver Villa Paranoia, som jo stadigvæk har det, men som er en meget, meget alvorlig film, om nogle meget alvorlige emner, ikke? Og der kunne han jo godt have kørt videre ud af Slip Hestene Løs-bordet, hvis han ville. Mm. Men det var jo ikke så interessant, fordi Erik kigger jo, det er i hvert fald det, når jeg har arbejdet med ham, altså Erik kigger den vej. Han kigger ikke den vej. Altså, nej, overhovedet det er meget, ikke. Det har han jo også sagt i det her arbejde med bogen, at det er første gang, han sådan for alvor kigger tilbage på, hvad han egentlig har lavet. Og det har sgu da været inspirerende at være med til. Og det synes jeg, det er godt,
at I tog initiativet til at skrive bogen, og du har været behjælpelig med det, og at den her bog, fordi det er, synes jeg, en flot dokumentation af et stort kunstnerisk værk, og den er bestemt læseværdig, så tillykke med det. Tak. Det var som godt arbejde, skrev jeg vist til dig. Ja, ja, ja. Alle sammen. Fint arbejde, og tak for nu. Tak. Tak skal I have. Ja.